Hej, Badmus! Kom så, Rosie! Du siger bare stille dernede. Kuk! Ind i bundegade. Hallo! Hold kæft, det er mega stærkt. Fuck, for smadret det. Pas på, Anne K. Ja. Det er så landmand. Jeg er helt sort på røven nu. Din bukser er flænset. Du har en kæmpe nutter med. Tak. Hvor den er okay. Ja. Den der antiklimaks.